nu til metode 2, hvor vi så nu vi har udtrukket R-navne. Nu skal vi så finde ud af, hvor mange måder vi kan placere de her R-navne her på. Og ligeledes som foregående metode, så første gang vi trækker et navn, så vil vi have R-pladser placeret på. Vi vil have alle mulighederne, fordi det er det første, vi skal fordele. Men så næste gang, så vil det være R minus 1, da vi har brugt den første plads. Og sådan lyder det altså også næste gang, så har vi så brugt 2 af vores muligheder. Så nu er det R minus 2. Og det fortsætter så, indtil vi udtrækker. Så det fortsætter så helt indtil den sidste plads. Og det betegner vi på den her måde her, indtil det simpelthen er ved det sidste. Og det her, det er altså det samme, som det vi vil kalde for R-fakultet. Og da vi så gerne vil finde ud af, hvor mange måder R-fakultet det kan fordeles på, så vil vi gerne gange det med vores binomialkoefficient, som vi stadigvæk ikke kender. Så vi siger R-fakultet gange K N R. Og det her det er faktisk det, vi skal have, hvor vi kommer frem til vores metode 2. Så det skriver vi hernede. R-fakultet gange K N R. Og så for at komme frem til det sidste, og komme frem til udtrykket for binomialkoefficienten, så sætter vi de her 2 metoder på at komme frem til nogle af det samme. Så det så lige hinanden. Så det kommer til at lyde N-fakultet over N gange R, N minus R fakultet, som kom fra vores metode 1. Så sætter vi så lige det, vi fik fra vores metode 2, som var R fakultet gange binomialkoefficient. Og da det er binomialkoefficient, vi gerne vil finde udtrykket for, så isolerer vi den. Så vi trækker R fakultet over på den anden side, så vi får R her, R fakultet, og det skal vi så gange med vores med det her led her. Så det lyder N minus R fakultet. Og på den måde har vi så isoleret binomialkoefficienten KNR og har her udtrykket for den. Så på den måde kan vi ved hjælp af de 2 metoder bevise binomialkoefficienten.